Jeg vil rigtig gerne give dig den her oplevelse af at være forelsket i dig selv. En helt reel selvforelskelsesfølelse. Den vil jeg gerne give dig. Jeg vil gerne give dig den helt gratis. Men jeg vil have, at du skal komme med dig, hvis du gerne vil med på den her challenge. Og som bonus får du en smukkere og gladere krop og en større mental sundhed og de der ting, der nu følger med, når man sådan har er lidt højere på endorfiner og føler sig sådan lidt skør og glad. Og ligesom når du egentlig er forelsket, ikke? Så giv dig selv den her oplevelse, hvis det lyder som noget, du godt kunne bruge noget mere af i dit liv. Det er jo selvforelskelsen, eller forelskelsesenergien. Følelsen er jo en, vi godt kan bruge til sådan at opnå andre ting i vores liv, fordi man bliver gladere, og man bliver sådan de der problemer og irriterende momenter, og det man sådan går og brokker og bitcher over så dagligt, det forsvinder, ikke? Altså det bliver sådan ubetydelige problemer. Man går helt op i helikopterperspektiv, man er fuldstændig ligeglad med alle de der. Og livet er bare en fest, og det vil jeg gerne have, du oplever. Og det gør, hvad du har det ikke glemt. Jeg vil gerne have, at du oplever mere af det i dit liv.